Kostbehandling går ind og arbejder med symptomerne. Det vil sige, at man går ind og laver en kostplan, eller man går ind og laver nogle forbud eller nogle retningslinjer for, hvordan man skal spise for at tabe sig. Og ofte så er det ikke det, der skal til, af min erfaring. Vi er nødt til at gå ind og kigge på, hvad der ligger bag af tanker og følelser. Hvad er det, der gør, at man gør, som man gør? Jeg arbejder med sådan en skala, hvor der lyst ligger i den ene side, og fornuft ligger i den anden. Og alt, hvad der handler om fornuft, det er sådan noget, der er indirekte motiveret. Det vil sige, at vi får først en belønning senere. Og vi har en tendens til at være rigtig meget ude i den del. Det vil sige, at størstedelen af vores liv nærmest går ud på, at vi er fornuftsstyret. Og hvis man går ind og så arbejder med, at vi altså skal have lysten med, det vil sige, at vi tager nogle bevidste valg om at nyde de ting, som vi gør, og at vi går ind og tager hånd om, at vi skal have det godt, mens vi lever, og ikke først sådan efter vi har trænet, eller efter vi har tabt os, eller hvad det kan være. Så begynder det også at slippe mange af de her ting, som skaber utryghed. Så når man finder midten, og man har det godt, mens man gør det, man gør, og bagefter, så er man mere tryg. Hvis man som ung har et Instagram-feed og et Facebook-feed, som er fyldt med en hel masse bikini-fitnessmodeller, og en hel masse, som proklamerer en masse ting, man ikke må spise, eller ting, man burde gøre, eller ting, man ikke må, eller man skal, så kan man starte med at gå sit feed igennem, og selv vælge at unfollow dem, som giver en negativ påvirkning, og så gå ind og finde nogle andre, som giver en bedre påvirkning, som inspirerer til at sige, nå ja, hey, jeg har sved under armen, eller jeg har en delle, eller hvad det nu kan handle om.